Figurer har forskellige former. Du kender sikkert nogle af de former, du kan se her. For eksempel denne her med de spidse vinkler, og den her, som er helt rund. Og hvad med den her, der er sådan lidt lang og flad? Og figurer kan have alle mulige former, som du kan se her. Den her er ret sød, og den her ligner en stjerne, og den her, den elsker jeg. Figurerne, de er overalt omkring os. Den her isvogn har form som et rektangel med to cirkler her for neden, og i toppen har vi de her trekanter. Og fra den vogn kan vi selvfølgelig få sådan en trekant her, og der skal nogle cirkler i, og så en trekant mere. Og hvis man ikke kan lide sådan en, så kan man få et rektangel på pind. Her har vi nogle linjer, vi kan sætte sammen, så vi får en figur. Vi kan tælle, hvor mange kanter figuren har, og sætte en streg, mens vi tæller. 1, 2, 3, 4. Den har 4, og så kalder vi den en firkant. Den her har 1, 2, 3, og så er det en trekant. Og lad os lige få lavet en cirkel her. Sæt endnu en firkant på, en trekant mere, og så skal vi også have en dør på det klatrestativ, vi nu har lavet. Og hvad hedder den figurmund, som vi bruger som dør? Ved du det? Vi kan placere vores figurer foran, bagved, over eller under hinanden. Her er rutsjebanen placeret over isboden. Burgerbaren er placeret under de farvede flag. Det blå telt er bagved slikbutikken. Ballonmanden er placeret foran pariserhjulet. Over, under, bagved, foran. Der er figurer alle steder. Hvilke figurer kan du se rundt om dig nu?